aldrig nogen mand, der får mig til at føle mig så ønsket og så kvindelig før. Man skal ikke være alene. Du skal have en mand, der er god ved dig. En, der kan give dig kærlighed, og en, der kan forkæle dig. Har du billede? Ikke her. Nå, men jeg kan da også sagtens se ham for mig. Nå, jamen, hvem er så god ved dig? Har du ingen? Jeg er gift. Den slags mænd kan ikke se en dansk pige, uden at de tænker fri fise. Man er blevet gæst i sit eget hjem. Kræftet med en perkerede. Racister? Ja, det sagde jeg også til den sidste nære, jeg bollede med. Du skal bare vide, jeg er racist, sagde jeg. Hold da kæft, folk bollede. Fuldstændig egoistiske mennesker. Bare giv en cigaret, hva? I køber den. 2 kroner. Er jeres venner. Den tøs bliver lidt død, mand. Vil du have, jeg skal være din fucking haremsdame, hva? Men jeg elsker dig. Men det kunne du ikke bruge til noget, ikke? Nå, hvor er det synd. Hvis jeg forlod min kone, ville du så tage dig af mig altid? Du vil tegne kontrakt med et forsikringsselskab. Der er sgu da ikke nogen af os, der ved, hvordan vi har det om 20 år. Der er en mening med det her, kan du ikke se? Det er ikke tilfældigt, vi har mødtes. Du er så dejlig.